Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Skechers. Her er vi fat i en super smart træningssko. Det er en go-run-model, så den kan både bruges til at gå i ved lange ture, og den kan bruges som en løbesko. Den har den her lækre sål, se hvor tyk den er. Den vejer næsten ingenting, og så er den konstrueret således, at man ikke lander på sin hæl, men lander på midtfoden, når man går eller løber. På den måde så skåner man både knæ, ryg og led meget mere, end hvis man lander på sin hæl. Den er meget, meget blød og fleksibel at have på, og der er snørebånd i, så man kan regulere efter fodens bredde. Rummer godt i bredden, men er lidt lille i længden, så man skal lige huske at have nummeret større end normalt. Der er aftagelige indlægssåler indeni, og skoen kan vaskes på 30 grader skoneprogram. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.